lige din mave, det er What you say? That you only meant well, cause you did. What you say? Y-aksen indikerer, hvor meget vand vi har brugt, og X-aksen viser, hvor langt raketten er fløjet. For at få det samme tryk, pumper vi det samme antal gange. Ud fra vores målinger flyver den længere, jo mere vand vi pumpet i. Når der sker en reaktion i form af brændstoffet bliver skubbet bagud, sker der en lige så stor aktion, som er raketten, der flyver frem. Som Newtons tredje lov siger. Som sagt førhen er reaktion lige med aktion. Det vil sige, at F raket er lige med F vand. Hvorfor synes I, at netop denne måling er spændende eller vigtig? Princippet er det samme som i en rigtig raket. Forbrændingen sørger for, at der strømmer varm gas ud fra raketten, hvilket vil drive den opad. Præcis som i vandraketten, så virker rumraketten kun så længe der er brændstof, som pumpes bagud. Dog, hvis den når ud i rummet, kan den fortsætte uden brændstof, da der ikke er luft til at bremse den. Hvordan foretog I jeres måling? Vi målte mængden af vand, som vi hældte i raketten. Derefter skød vi den afsted. Når raketten var landet, tog vi et målbånd og målte fra, hvor vi havde skudt den afsted, til derude, hvor den var landet. Hvad er perspektivet, og kunne noget være målt anderledes eller bedre? Vi kunne have målt trykket og hastigheden via log og probe. Plus vi antog, at der ikke var nogen vindmodstand. Are you ready? Are you ready to play the game?